Skjern nu med en opstilling med Henrik Mølgaard helt ude på venstre fløj, i hvert fald som udgangspunkt. Jesper Jensen nu inde som playmaker. Claus Møller Jacobsen på venstre bak. Ja, det kører et fast bakkryds her. Altså, det laver en kombination herover til venstre, og så kommer der et indløb fra René Rasmussen. 20 sekunder igen. Der kommer Mølgaard, der kommer Søndergaard, der kommer Claus Møller. Kan han finde målet? Nej, det kan han ikke! Han havde mulighed for at springe igennem første gang, Claus Møller Jacobsen. Nej! Er du da vanvittigt? Et drama i Energi Arena i Aarhus. Der bliver pokalmester efter en sejr på 27-26 over Skjern. Et gigantisk drama. Og nej, hvor vil de have sig i Skjern.